I dag skal vi tale om konfirmation. Min far har fået en ny kæreste, som skal med til min konfirmation. Hvad skal jeg gøre for, at både min mor og far får en god dag? Den her dag, det er din dag. Hej, og velkommen til den her brevkasse. I dag skal vi tale om konfirmation. Ja. Vi får rigtig mange spørgsmål sendt ind omkring konfirmation, forskellige dilemmaer. Helt vildt. Så det kan man godt forstå. Det er jo en kæmpe dag, og det er mega vigtigt. Dag. Man vil gerne have, at dagen den bare er perfektion. Det skal spille. Ja. Så lad os læse det her dilemma. Jeg sidder med her. Spændende, jeg glæder mig. Det er fra skilsmissebarnet. Nej, så kan man allerede nu. Okay, lad os tage den. Kære vi unge, jeg skal konfirmeres i år, og jeg glæder mig helt vildt. Jeg har set frem til den dag i flere år, men jeg er også meget bekymret for, hvordan det kommer til at gå. Mine forældre er skilt og har været det i mange år. Min far har fået en ny kæreste, som skal med til min konfirmation. Min mor har sagt, at det var i orden, at min fars nye kæreste kom med, men jeg ved, at hun inderst inden ikke synes, det er fedt. Min far og mor taler sjældent sammen, og når de gør, er det ret akavet. Hvad skal jeg gøre for, at både min mor og far får en god dag? Hilsen skilsmissebarnet. Og det er synd, at hun har de her bekymringer om, at mor og far skal have en god dag til hendes egen konfirmation. Jeg skulle også sige, det var min første tanke, det der med, husk nu, hvem der er i centrum den her dag. Det er din dag. Det er din dag. Det er dig, det handler om. Og det synes din for. Og det synes dine forældre jo også, siden din mor hun vælger at sige, at hun synes, det er i orden. Hun er jo nødt til at forholde sig til, at hendes mor siger, at det er okay. Ja. Og så må hun tro på det. Og tro på, at hendes mor er voksen nok til, at hun godt kan opføre sig pænt og have en god dag, og bare fejre hendes datter, som jo skriver ind her. Og det kan jo sagtens være, at hun kan det. Det tror jeg. Jeg tror egentlig, det eneste skilsmissebarnet her, som skriver, hun skal huske på, det er, at hun selv skal nyde dagen. Og og selvfølgelig også opføre sig pænt, hvilket jeg tror, hun vil gøre over for hendes fars nye kæreste, fordi hun er ligesom den der kommer ind udefra. Ja. Og mere kan hun ikke gøre, fordi hendes forældre ved, at det er dem, der skal. Det er deres beslutning, at de blev skilt. Måske skal hun i virkeligheden øve sig på at slippe de her bekymringer, og slippe tanken om, at det er hende, der skal sørge for, at alle andre har det godt. Jeg ved godt, det er sådan et instinkt, man har, når man selv er centrum til en fest. Så tænker man som det første, jeg skal sørge for, at alle andre har en mega fed fest. Nej, du skal sørge for, at du selv har en mega fed fest. Du skal sørge for, at den her dag bliver alt det, du har drømt om. Og så skal du bare stole på, at dine forældre vil præcis det samme for dig, og de skal nok hygge sig og have en fin aften. Ja, og umiddelbart ud fra det her, så tror jeg også, at hendes forældre vil det. Det lyder som om, at det er nogle søde forældre, der vil hende det bedste. Ja. Men man skriver ikke noget her om, at de slet ikke kan holde ud at være i lokale sammen, vel? Nej, der står det ret akavet, når de taler sammen, og det gør de sjældent. Ja. Og det kan også godt være, at hun tænker, at det bliver akavet. Og det kan være, at hendes forældre synes, at det er en lille smule akavet. Men altså, så kan man så ikke, kan man måske prøve at løse det ved at lave en bordplan, så de måske ikke lige behøver at sidde lige ved siden af hinanden. Det synes jeg er en god idé. Ja. Så hvis hun gerne vil sidde ved bord med dem begge, så kan de jo måske sidde på hver deres side og sørge for, at der er nogen på deres sider, så, som de hver især kan tale med, så de ikke behøver at handle så meget om det. Ja. Men ellers, prøv at slippe bekymringerne. Ja. Det er ikke dit ansvar. Nej. Du skal have en god dag, og det er jeg sikker på, at din mor og far også synes, og det er derfor, din mor hun siger, det er helt i orden, at fars nye kæreste kommer Selvfølgelig. Og ellers så bare nyd din dag, have den bedste konfirmation, og sørg for, at du bare får en mega fed dag og aften, som du aldrig vil glemme. Gør alt det, som du lige har lyst til. Tusind tak, fordi I så med i den her video. Vi håber, at der er flere af jer, der kan bruge svaret til noget. Der er jo rigtig mange, der har forældre, der er skilt. Må ikke, at der er andre, der kan genkende det her problem? Det tror jeg helt sikkert, der er. Hvis du har et dilemma, du gerne vil have, vi skal svare på, så kan du enten skrive det i kommentarfeltet. Ja. Vil du hellere sende det til os privat, så kan du også det. Og du kan læse mange flere brevkassespørgsmål i Vi Ungebladet. Ja, det kan du i hvert fald. Ja, men ellers så bare tusind tak, fordi du var med. Og hvis du kunne lide videoen, så giv den endelig et like. Og så husk at subscribe til vores kanal, så du får notifikationer hver gang, at der er nye videoer på vores kanal. Det er vigtigt. Ja. Hej hej!